Spiritusfabrikkens nye undersøgelser viser, at unge mellem 10 og 14 har flere lommepenge end voksne. De penge skal vi have fat i. Ja, direktør, tillad mig at være med en slikpind med vodka i. Eller hvad med en vodkaflaske, der ligner en klovnedukke? Jo, lidt sukker på skeen for de yngste med på vognen. Men lad os lige høre, hvad forbrugerne selv siger om klovnen. Jeg synes, klovnedukken er sød. Jeg vil have klovnene hjem. Det blev en klovnedukke, den kan de lide. En lille vodka-klovn med sukker i. Det blev en klovnedukke på 12%. 12%! En dukkereklame skal gøre det hent. Det blev en klovnedukke, og den skal stå. Og hylder alle børn, de ligger nå. Det blev en klovnedukke, den kan de lide. En lille vodka-klovnedukke, den skal komme ud. Velkommen på forsiden. Find dig i Ekstrabladet, eller find dig i hvad som helst.